Yep, vi har en første opgave her, der hedder U09,01. Og her der skal vi altså finde frem til stamfunktionen af funktionen lille f, som er givet ved f af x er lig med 4x plus 3. Og vi har altså tre forskellige stamfunktioner at vælge imellem. De hedder henholdsvis f1, f2 og f3. Og det der er pointen med det hele det her, det er, at grafen til funktionen lille f, den skal ikke gå igennem det punkt, der hedder 1,10, og punktet hedder så p. Så den skal altså, når man går ind ud af x-aksen, så skal der altså være et punkt, der hedder 10 op ad y-aksen. Pissegodt. Videre. Og det, som vi vil starte med at gøre, det er at integrere funktionen lille f. Og det gør man jo simpelthen ved, at man skriver stor f af x er lig med. Så skal vi i gang med at integrere. Og det første led, som man kigger på, det er 4x. Og der bruger vi simpelthen den regel, der hedder k gange f af x. Og derfor så bliver de 4 til 4 gange x i anden, divideret med 2. Så skal vi kigge på næste led, som er plus 3. Og der bruger man den regel, der hedder a, og derfor skal der stå plus 3 gange x plus k. Godt. Og det kan man simpelthen reducere ned. Så vi skriver f af x er lig med. Så kan vi rykke 4 op over brøkstregen. Så vi siger, altså 4 gange kan vi rykke op over brøkstregen, så der er så 4 gange x i anden. Og hele det skal vi lige se, om vi kan finde ud af at dividere med 2. Og så hedder den plus 3 gange x plus k. Og det bliver jo så simpelthen til f af x er lig med 2 gange x i anden plus 3 gange x plus k. Og så mangler vi lige vores sidste led, som er vores k-værdi. Og det kan findes ved, at vi ligesom indsætter 1 på x's plads. Og det skal så blive lige med 10. Så vi siger store f1 i lige med 2 gange x i anden. Ikke x i anden. 1 i anden bliver det så. Plus 3 gange 1 plus k altså. Og det bliver så lige med 10 siger vi. Og her kan vi så sige at 1 i anden, det bliver jo så bare til 1, så det hedder 2 gange 1 plus 3 gange 1 plus k i lige med 10. Og så siger vi så at 2 gange 1 og 3 gange 1, det bliver jo så bare til 2 plus 3, så vi siger f1 i lige med 2 plus 3 plus k i lige med 10. Og så siger vi så til sidst, at 2 plus 3 det er selvfølgelig 5. Så vi siger f1 i lige med 5 plus k i lige med 10. Og så kan vi så regne ud, at når 5 plus k skal være lige med 10, så skal k selvfølgelig være 5. Så til sidst kan vi sige, at k i lige med 10 minus 5 i lige med 5. Og så har vi til sidst vores endelige stamfunktion, som Sofie gerne vil snakke om. Hvordan så man på os? Ja. Og det, som vi simpelthen kan nu, det er at skrive den endelige stamfunktion ned. Og den hedder så 2 gange x i anden, eller stor f af x er lige med 2 gange x i anden, plus 3, plus 5. Og det er simpelthen så heldigt, at det passer med den funktion, der hedder f1 af, stor f1 af x. Og det er så stamfunktionen til funktionen f. Yes.